Masse folkens, og velkommen til Nomader Farming Simulator. I dag skal vi bare spille noget helt almindelig Farming Simulator. Vi starter på en ny sæson, fordi at den anden der var blevet lidt væk og sådan noget. Men vi spiller bare uden mods og alt det der, så jeg synes bare, vi skal få solgt de her 4 traktorer, som altid. Jeg plejer altid at lade gøre. Så skal vi ind på mods, etc. Vi har nogle nye traktorer her. Der er også en valg fra, men den skal jeg ikke have. Skal jeg lige finde den bedste heste fra? Det er, den der indtil videre. Nej, det er den der. Jeg har 5 råd til den. Nej, den skal jeg ikke have. Jeg tror ikke, den passer til noget. Vi kører sgu den der. Sådan der. Og så skal vi have en speciel ting til den der. Og så kører vi også bare den der. Jeps. Okay, jeg tænker bare, at med samme vi skal lige have kørt den her ud. Jeg vil kunne tage den fast, undskyld. En gas. Stop dig, motherfucker. Okay, vi skal have høstet den her mark, og det tror jeg, vi gør først. Fordi at vi kan ikke have det rådende. Jeg skal flytte den flaske, der står her. Oh. Væk med dig. Nå. Yes, cool. Lad os køre hen. Lad os lige prøve at se. Nu prøver jeg ikke en fuld gas her til at starte med. Ja. Det er toren, vi skal spille, eller køre på. Lige nu der kører den automatisk, og så kan vi høre den fart, som den max må køre, når den kører og høster. Og grunden til, at vi har købt de ting, der er nede i butikken, det er fordi, at vi har brug for det der, som ligger bagved, så kan vi have halmballer. Og det skal vi have. Men vi må lige få høstet det her først. Hvis jeg undrer over den, hvorfor jeg kan få den der traktor blandt andet, og den der halmvandpresser. Det er en gratis DLC at hente inde på Farming Simulators hjemmeside. Hvis du er under Farming Simulator, så er der faktisk noget, som hedder mods, som vi lige kan, som man kan bruge, hvis der faktisk skal jeg lige gøre noget hurtigt. Save game. Og liv. Og så, nu er vi til statsen. Kom så. Kom nej. Nu bliver vi det hovedfærd med. Kommer til at tage lang tid alligevel. Jeg er nødt til at stoppe mig-tasken her, fordi jeg har glemt at sætte tid i gang. Og vi siger bare som altid, så er der gået 3 minutter. Så er der tiden i gang. Så kan vi fortsætte på vores farm i simulator spil. Jeg er ikke specielt god til at køre den her Majatask, som I nok kan se. Jeg er blevet vant til at køre nogle af dem med store skærebord og så videre. Hvilket også er nogle pæne fede, men jeg har fået en mod, hvor det er en traktor med havetraktor, skulle jeg sige. En traktor med havetraktor, skulle jeg sige. Men hvor det er en kæmpe Majatask med lavfoder. Og den er rigtig, rigtig, rigtig fed. Det er bare sådan en, som virkelig bare er dejlig at køre med. Og så har en af mine venner her, han har spurgt mig om jeg fik lavet sin computer, og han skulle lige køre fra ham, så ville han godt nok. Så vil han godt være med i Let's Play, og det vil vi så lige få stablet på benene. Så det er jo super.
Nu skal jeg godt nok også lige have mit Skype til igen, fordi at ellers er det jo helt fucked. Fordi der er kun 1% på mit Skype, med at når jeg åbner Skype, så alt bliver bare sidesvar ikke og sådan noget, ikke? Det er lidt pænt træls. Nu må vi se, hvad jeg løber tør inden. Eller været fuld. Så det er jo bare super. Ja, så vi rundt 66 subscriber. Og det er jeg mega glad for, at I virkelig gider at subscribe mig. Altså, jeg synes det er mega dejligt. Og den der 50 sub special der, den er jeg skulle ikke ked af det her, fordi jeg ved ikke om der er nogen der har subbet mig kun for det, jo ikke? For ligesom få den til. Men det bliver sgu nok ikke til noget. Det bliver nok først en nu vil jeg godt, det lyder træls at sige sådan noget mere, men men vi er til sige 100 subscribers, og men det gør jeg, altså jeg vil lige pludselig, så begynder jeg bare at gå rigtig stærkt med mine subscribers, og nu er vi så på 66, som sagt, og det er virkelig stort for mig, og så vil jeg gerne vente til, at det bliver 100, fordi jeg har jo ikke noget, jeg ved, hvad fanden jeg skal lave i en special der. Jeg håber da på at komme på en god ting inden min 100 sub special, og det bliver først 100 sub. Men inden jeg kommer på en rigtig, rigtig fed idé. Men det tror jeg ikke, at jeg gør. Desværre. Men det må I lige bære over nu. Kom der lige der wheel på. Den her serie, det er en, jeg starter på, sådan set bare for hyggens skyld altid. Det er ikke noget, jeg lukker andre af mine serier, fordi at det kunne jeg forestille mig, at hvis det var mig, som skulle se den her video, så kunne jeg godt finde på at tænke, ej, nu stopper han garanteret sin Ticket, ej, nu stopper han garanteret sin Just Cause. Just Cause stopper ikke, ikke før jeg har gennemført spillet, og Ticket, det slutter heller ikke før, at vi er kommet rimelig godt stykke ind i spillet, og jeg ikke gider at spille der mere. Og der kommer til at tage lidt tid. Minecraft, den er desværre stoppet lige pt. Forestil mig at starte på en ny sæson snart. Fordi ja, jeg synes egentlig også, det er rimelig fedt at spille. Minecraft der. Men så kan man så sige, så er farmen måske lige aflyst sådan der til. Åh, alt for satan, jeg glemte noget her. Men så er farmen nok lidt aflyst sådan der til, for jeg synes alligevel, jeg mangler en serie herinde på min kanal. Og det er måske den så, fordi den anden farming game, den blev sgu slettet. Ja. Det var lidt træls. Men så må det jo være. Nu er vi cirka halvvejs med første lille mark her. Så skal vi over på den her. Så skal vi se, at det ikke bliver for gammelt, fordi det vil være pænt træls, hvis det lige pludselig bare bliver for gammelt. Så kan vi holde lidt øje med, at jeg ser lige på mit kort her. Nu vil jeg spille i dag, og så blev det kraftet med snevejr. Altså, det var helt sindssygt. Altså, jeg vidste slet ikke, at det ville blive snevejr i det her spil her. Det kunne det åbenbart. Men så lærte jeg også noget i dag. Fordi i skolen eller andet, jeg skulle ikke noget. Nej. Det er faktisk helt dejligt at komme tilbage på garden, den jeg lige sluttede i går. Som, og det siger jeg kun fordi, at den her video kommer op tirsdag. Og ikke mandag, hvor det i virkeligheden er der, hvor vi startede efter lockouten. I hvert fald i forhold til mig og min klasse. Ja. Det er dejligt at starte igen, synes jeg, at se de andre igen. Svært så er der en, der lige flyttet i skole, ikke? Og ja. Men det er jo bare, man tager, ikke? Det har jeg bare ikke hørt noget, men det er jo lige meget. Fuck med det. Men i hvert fald, det var rigtig dejligt at komme tilbage til skolen og se alle de andre igen, og ja, det synes jeg sgu. Ligesom det der, men vi skulle gerne igen og sådan noget, ikke? Nu har vi godt nok idræt i morgen. Idræt, det er jeg ikke så glad for igen, altså jeg ved ikke lige, hvad fanden det er, der er ved idræt. Jeg kan egentlig godt lide selve faget,
Men jeg ved ikke helt hvorfor. Nå for satan, så har jeg sgu ikke mere plads. Hold da kæft, mand. Jeg har allerede været tømme den en gang. Fantastisk, så meget der ikke skal tømmes. Jeg ved ikke, om vi får lavet håndballer i dag, altså det kunne faktisk være pænt dejligt, synes jeg. På en anden side, vi har ikke råd til at lade det her stå rundt, eller lade en mand køre, så vi bliver nødt til at lige høste det hele. Og få tømt mine andinger her hele tiden, og så videre, og så videre. Nu vil vi lige se. Skulle lige have det hele af. Hvis der er nogen af jer, som har farming, ikke? Altså selvfølgelig må I godt skrive til mig og sådan noget, I gerne vil spille med, men det må I også rigtig gerne. Men det er ikke lige det, jeg tænkte på. Jeg tænkte på, at hvis I undrer jer over, at jeg kan have tændt for det der lys og det der lys. Altså sådan for eksempel, at der er lys nede på det her, samtidig med at der er lys her. Ikke bare den ene, at begge lamperne er tændt. Det er fordi, jeg har skruet min kvalitet højere op, og derved kan man gøre sådan, at begge lamper kan lyse. Jeg kan ikke lige vise jer det eller noget, for jeg kan ikke helt huske, hvad jeg gjorde. Men jeg har været skruet kvaliteten op, og så kom det slut. Og derved er det så også det, jo. Nå, nu er vi da snart færdig med mange her. Nu er der allerede gået cirka næsten 8 minutter. Ja. Er det der nu er gået? Ja, helt stille. Ja, jeg ved sgu næsten ikke, hvad fanden jeg skulle sige. Har vi nu mere, altså? De første par håndballer, jeg har fået, det er ikke nogen, vi skal bruge til noget. Dem sælger jeg med det samme, fordi jeg kan ikke rigtig bruge dem til noget, eftersom at jeg godt kunne bruge penge til dem. Fordi jeg har blandt andet ikke råd til benzin og sådan noget lige pt, og jeg har heller ikke brugt råd til folk at arbejde på min gård her. Jeg har jo, som sagt, eller jeg har ikke sagt det før, nu er I pis og lort. Nu gik det ellers lige så godt. B og 2. Sådan der. Vi har gået omkring næsten 4.000 kroner. Dollars, undskyld. Til at køre vores gård på. Det er ja, så mange penge. Vi bliver ikke færdige med hakken i den her video. Det er træls. Men jeg må da gå ind i måde, det kan være en. Ej, vi når sgu ikke engang, vi er færdige. Tror jeg næsten ikke. Det får I jo også en. Men ja, i hvert fald er det rigtig dejligt at starte skole igen. Fedt med 66 subscribers. Jeg tror også lige, at det har boostet det danske YouTube, sådan at der har været lockout, fordi så bliver folk jo hjemme, ikke? Og så er der masser af tid til at se YouTube, jo, ikke? Så er vi i Black Ops 2 på PlayStation, der har jeg lige fået i MP7, det er ikke særlig godt egentlig, altså når man tænker på, hvor det er spillet. Men jeg har lige reset hele min bror, fordi at, så fik jeg sådan en calling card med et viskelæder, som jeg synes, det er rimelig fedt at have på, sådan, så ved folk, ham der har nu reset, så er, har det ellers med i hans der prestige et par gange. Men ja, så den har jeg lige fået ud i, men det var sådan set, hvad jeg havde at fortælle til jer, og hvad jeg har lyst til at spille lige for tiden. Men i hvert fald, tak fordi jeg har lyst til med. I næste episode skal vi lave videre på det her og få lavet nogle håndballer. Tak fordi I gav os med. Hej hej.